I det vestlige Afrika har vi det nordlige subtropiske klimabælte, det tropiske klimabælte og det sydlige subtropiske klimabælte. I det nordlige subtropiske klimabælte er der varmt, fugtigt og regnskov og er lidt koldere end det tropiske. I det tropiske er det meget varmere, mere ørken og tørke, så generelt bare varmere. Og i det sydlige er det nogenlunde det samme som det nordlige. Varmt, fugtigt, men koldere end det tropiske. Der bor ca. 320 millioner mennesker i Vestafrika, og Nigeria er med sine 158,2 millioner indbyggere det mest folkerige land i hele Afrika. Og i Vestafrika, der er befolkningstætheden på 618 millioner 12 kvadratkilometer. Og skovsavannen er Afrikas tropiske og subtropiske græsslette. Som et bånd syd for Sahara krydser savannen fra Vestafrika til Rødehavet og strækker sig inde bag kysten i Østafrika sydpå til Sydafrika.